Tror du, jeg kommer til at se godt nok ud? Om du gør. Altså, du får så meget pik i aften. Hvad sagde du? At du får så meget pik i aften. Jeg tror ikke, jeg får lov af mine forældre. Selvfølgelig gør du det. Altså, du siger bare, at du sover hos mig. Ja, cool. Jeg håber, det virker. Selvfølgelig. Jeg vil så gerne med. Hvorfor kommer du først ind nu? Fordi jeg var hjemme hos Natasha. Nu igen. Kunne du ikke vælge at være lidt mere hjemme? Ja, kunne du ikke det? Eller er vi sådan nogle totalt nederen forældre? Hvad nu, mor? Hold nu op. Er vi? Hold nu op, far. Hvad siger du, Clara? Eller er det bare din storesøster, der er en totalt nederen storesøster? Nora? Er du kikset med det, der er sjovt? Hvad skal du? Hjem til Natasha. Det er din søsters fødselsdag i morgen. Ja, jeg behøver ikke være hjemme hele tiden, vel? Men jeg vil gerne have du hjemme. Gider ikke bare blive hjemme og passe Clara? Ej, det kunne du ikke være bekendt at sige på den måde. Hun bliver jo ked af det. Fuck, hvor er det irriterende. Clara, du ved godt, jeg ikke mente det på den måde. Skal vi se en film sammen? Ja, vi skal til Svansøen. Hvor skal du hen? Læg dig bare til at sove igen. Må jeg godt tage med? Nej, er du tossen? Jamen, så siger jeg bare til mor og far, at du efterlader mig her. Undskyld. Jeg blev nødt til at tage med. Jeg kan jo ikke bare lade hende være alene derhjemme. Jeg tror, det gik til 22. Hej. Nej. Er der plads her? Ja, selvfølgelig. Tak skal du have. Så kommer du her fra vejen? Ja, næsten. Du får næsten? Okay, ja, det er også. Kan du passe på Clara? Ja, selvfølgelig. Gå I bare. Clara, kan du være med Natasha?
Jamen, sidst jeg så hende, der var hun ude i køkkenet. Bare sæt de krav, så går de ud, så gider de ikke mere til sidst. Har du styr på Clara? Nej, jeg har fucking gang, du lovede at holde øje med hende for helvede. Jeg kan ikke gøre for, at barnet ikke kan tåle sådan noget. Altså, hvor skal jeg vide det fra? Tåle hvad? Ja, det jeg gav hende. Hvad troede du, det var for en fest? En børnefødselsdag? Ej, Nora. Claus, det tog mig hjem. I dag er det Claras fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hun sikrer sig en gave for, som hun har ønsket sig i år. Med dejlig chokolade.